Her ser du mit kredsløb. Det består af et batteri, modstand, kontakt, en pære. Voltmeteret og amperemeteret kommer vi tilbage til senere. Mit kredsløb starter ved batteriet, går ned til modstanden, til kontakten, som går til pæren, og så kommer op til batteriet igen. Hvis jeg tænder for kontakten, lyser pæren. Når pæren lyser, så ser vi her på voltmeteret, at volten er 4,5. Det vil sige, at volten i pæren er 4,5. For at måle modstanden i min pære, skal jeg dividere volten med amperen, og for at gøre det, skal jeg tilslutte mit amperemeter ind i kredsløbet. Så først skal jeg slukke. Hertil sætter jeg 2 ledninger. Så den er forbundet i mit kredsløb. Så tænder jeg igen for kontakten. Og ser, at ampererne er 0,45. Og volten er 4,5. Hvis jeg skal finde frem til, hvad modstanden er, dividerer jeg 4,5 med 0,45. Og det er 10. Det vil sige, at modstanden i pæren er 10 ohm. Yes. For at beregne effekten i pæren, skal jeg gange de to tal. Det vil sige, at jeg ganger 4,5 med 0,45. Og det er lige 2,025 watt selvfølgelig. Så yes, det var lidt om elektricitet og kredsløb.